du rækker tungen ud og siger ah. Godt, og igen. Ah. Skal jeg lige lytte på dig? Hvis du trækker blusen op. Og du trækker vejret dybt. Ja, så de vender dig om. Og de lytter på ryggen. Og du trækker vejret dybt. Der er ikke noget at høre på lungerne, men du har en halsbetændelse med streptokokker. Jeg udskriver en recept til dig på noget penicillin, så skulle den tage op i hvert fald. Hej.
skal du bare se, jeg har taget lidt mad med til dig. Det er vigtigt, at du får noget godt at spise. Jeg har lidt forskelligt med, lidt brød og... frugt. Og kød. Hvad har du lyst til? Kunne du tænke dig et dejligt æble? Vil du ikke kigge på mig? Hvordan skal jeg hjælpe dig, hvis du ikke vil kigge på mig? Jeg ved godt, det er mig, der kommer med kaffe til dig hver morgen. Har du lagt mærke til det? Du kan godt komme hjem og bo. Stor lyst. Skulle vi prøve det igen? Vi kunne rydde dit gamle værelse, altså. Put den maling på væggen, ikke? Ja. Så jeg tror, det vil blive en god og stabil ramme for dig. Så det er bedre end det her. Far, han savner dig. Han savner dig virkelig. Altså, jeg kan ikke klare at se dig sådan længe. Jeg kan ikke holde ud og se dig sådan her hver eneste dag. Hvis du vil have, at jeg skal hjælpe dig, så må du sige, hvad det er, jeg skal gøre, for jeg er ved at løbe tør for idéer. Sidder bare her i dit eget lort. Du ved ikke, at jeg kan få dig indlagt. Det er bare en enkelt telefonopringning. Har du glemt det?
ikke noget. Jeg ved heller ikke, hvad det er, jeg laver det meste af tiden.